Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag så skal vi simpelthen ud og prøve at køre min drømmebil, eller den bil, som jeg gerne vil købe. Ikke Ronny? Ja! Yeah! Ronny, du står der i bare. Nej, du har fået sko på igen. Dulex stomper! Ronny, han har simpelthen lige trykket Dulex stomper, og det er rimelig fedt. Hvor er det trykket af hende? Er det den her? Ja. Må jeg godt vise det? Det kommer ikke til salg. Ronny har bare lige trykket det her på hans strømper. Det er fordi, han er kæmpe fan af Judups. Ja, det er Judups! Vi står lige og trykker tøj i hvert fald. Det er mega fedt. Det er noget... Ja, det er faktisk ikke released endnu. Det kommer nok... Når jeg ser den her video, så er det måske released. Nej, det er det ikke. Men i dag så skal vi altså ud og prøve at køre... Men vi skal simpelthen ud og prøve at køre min drømmebil. Det er simpelthen en Tesla Model 3 Performance. Den skulle åbenbart være hurtigere end en Lambo. Eller i hvert fald Brians Lambo. Så det lever jeg sådan rimelig højt på. Vi skal i hvert fald ud og prøve at køre den i dag, og jeg glæder mig mega meget til det. Altså jeg har virkelig, virkelig set frem til den her dag. Derudover så er jeg altså også en lille smule fin i tøjet, og det er altså fordi, at min far han har fødselsdag. Så min far han har kørt hele vejen fra Nordsjælland sammen med min lille søster, for at vi skal fejre ham i den her weekend her. Så flere så ja, vi skal i hvert fald op til Randers og fejre ham i dag. Og så skal vi altså også have prøve kørt en Tesla. Har du solgt en computer? Ja. Rommen har solgt en computer. Jeg skal have en Judex-autograf på, så det er jo... Judex-autograf? Og en Rommen-autograf. Det er vigtigste, men så sagde jeg, tag nu Judex. For at jeg ikke skal begynde at græde. Ja. Der er kunder igen. Men jeg tænker egentlig bare, at vi kører op nordpå, og så skal vi simpelthen prøve at køre en Tesla. Den er blevet copyrightet. Så er vi simpelthen kommet frem til Tesla, som I kan se, og vi skal nu indenfor. Og ja, så må vi lige prøve at spørge dem, og vi kan få lov til at prøve at køre. Eller jeg har sådan set en tid, så det ved jeg godt, vi kan. Vi hopper simpelthen ind til Tesla, og så prøver at køre vi en Tesla Model 3 Performance. Jeg glæder mig vold meget til det her. Let's go. Så er vi simpelthen sat os ind i en Tesla Model 3 Performance. Nana og min far er her også, så hej med jer. Men vi sidder simpelthen inde i en Tesla lige nu, og det er simpelthen første gang, jeg skal prøve at køre en Tesla nu. Så vi prøver at gå i bakgear. Hvor skal vi køre ud hen? Du har nogle kameraer. Nå, jeg har nogle kameraer. Han har sådan noget kamera. Så prøver vi simpelthen at bakke ud. Vi går i drive nu. Hvad skal jeg? Skal jeg ud der? Højre. Okay, vi kører. Han skal den vej. Ej, den er lækker at køre i. Den er sådan helt smooth. Wow. Hvad synes du, far? Den er fin. Har I sæl på nu? I mangler en sæl. Nana? Jeg har sæl på. Far, du har ikke sæl på? Det behøver jeg ikke. Far, han havde ikke lige sæl på. Det er jo ikke deres far. Nå nej, vores far havde ikke lige sæl på. Det er virkelig fedt at køre. Jeg glæder mig virkelig til at komme ud på motorvejen med den her. Og det er vores fars fødselsdag i dag. Ja, skal vi lige tillykke nede i kommentarfeltet? Vi har en halv time. Ja, det er også rart, der er sådan en automatgear, ikke? Fordi skal man ikke sådan file på koblingen og sådan noget. Der kan man jo ligesom se, hvor bilen er. Baseret lidt foran og... Ja. Ej, hvor vildt. Skal vi på Mac'en, eller hvad gør vi? Nej. Nå, okay. Kan vi ikke køre ud, hvor man kan køre stærkt? De her sæder, de er bare helt hvide. David, han siger, at han godt vil have den i hvid med hvide sæder. Ja. Og jeg synes, det vil være federe i blå. Skal vi til højre eller venstre? Med hvide sæder. Fordi den blå, den er sådan virkelig pæn om sommeren, kunne jeg forestille mig sådan skæret ned på den. Men han vil altså have den i hvid. Ja. Og det er jo også okay. Så skal vi fejre fars fødselsdag. Vores fars fødselsdag. I Randers. Ikke jeres far, men vores far. Se, nu holder vi for rødt. Og nu trækker David vejret. Den kan se, der er rødt lys her. Den kan se, hvor de er henne og sådan noget. Ja, det er da godt nok vildt. Biler. Ja. Og hvad det er for nogle biler. Nu er der grønt, det kan den se. Og den kan se, vi må køre 70. Ej, det er godt nok smart. Her kan vi da gøre lidt. Hold da. Wow, vi kører allerede 100. Okay. Fuck, man, det kildede mave. Jeg glemte at filme på dig, David. David. Bare lige og man kan bare ikke høre noget overhovedet. Nej, hvor er det sindssygt. Hold da helt op, mand. Man kan slet ikke mærke, at man kører 130. Nok voldt så. Ja, det er den altså. Den er ret easy. Men den er jo lige så hurtig som Brians Lambo. Nå ja, ham har Kasper snakket om, men han også ser nogle af hans videoer. Så du kører faktisk i noget, der er lige så hurtigt som en Lambo i nogen anden. Kan du mærke det? Vi er simpelthen lige stoppet op på en kirkegård. Jeg tror godt, man kan høre det. Men for lige at tage nogle thumbnail-billeder, og de er... Prøv at overveje den her bil. Det er en virkelig, virkelig flot bil. Og ja, den er virkelig fed at køre. Jeg er mega imponeret over den. Det er ret sindssygt. Det er det virkelig. Det er virkelig en drøm, der er gået i opfyldelse det her. Og jeg glæder mig virkelig til at få den en dag. Meget snart forhåbentlig. Jeg har ventet mega, mega længe på at prøve det her. Og de kirkeklokker der, de er super irriterende. Men ja, vi skal i hvert fald tilbage til Tesla-butikken nu og aflevere bilen. Og ja, lad os egentlig bare køre. Vi er lidt forsinket. Vi kører nu. Så er vi simpelthen blevet færdige med at prøve at køre den her Tesla, som simpelthen er min drømmebil. Prøv at det her, det er en drøm, der går i opfyldelse, hvis jeg køber den her. Hvilket jeg højst sandsynligt gør. Men det er virkelig, virkelig sindssygt. Altså, jeg har drømt om det her så længe. Det her, det er altså første gang, jeg prøver at køre en Tesla nogensinde. Jeg har ikke engang sat mig i en Tesla før nogensinde. Det er altså første gang, jeg nogensinde sidder i en Tesla, så det er virkelig, virkelig fedt. Det her, det har været en fantastisk dag. I hvert fald en fantastisk oplevelse, vil jeg sige. Men ja, vi skal altså til Randers nu, fordi min far han har fødselsdag, og jeg har faktisk købt en gave til ham, som I kan se lige her. Tada! Jeg har købt den her, og det er simpelthen en pose. Ja, wow, Julius, du har købt en pose. Jeg har købt en pose, og der er tre flybilletter, eller det, der skal ligne tre fly.
flybilletter. Det er selvfølgelig falske flybilletter. Man kan ikke rigtig komme ud og rejse lige øjeblikket, vel? Men de her tre falske flybilletter med mit, min lillesøsters og min fars navn på, det skal altså symbolisere, at jeg betaler en rejse til mig og min far og min lillesøster. Min far han vil rigtig gerne ud og rejse med mig og min lillesøster, så derfor så har jeg altså puttet nogle falske flybilletter i, som symboliserer, at jeg ligesom giver flybilletterne til den rejse, vi skal på, når man må det. Derudover så har jeg skrevet et sødt kort til ham. Jeg har givet ham den her pose, som har nogle, ja, det er egentlig Europa derpå. Han kan rigtig godt lide at rejse, så derfor så er Europa på. Og så har jeg givet ham den her rødvin og noget chokolade. Det håber jeg, han bliver glad for. Men tusind tak, fordi I har set med på den her video her. Hvis I gerne vil se flere videoer med Teslaen, når jeg endelig køber den, så smid gerne den her video et kæmpe stort fedt like. Og hvis I er nye på kanalen, så skynd jer ned og subscribe. Det kunne være virkelig, virkelig fedt at have med. Og jeg kan altså se, at det kun er 24% af jer, som der ser de her videoer, som rent faktisk har abonneret. Så hvis du ikke har abonneret, så skynd dig lige ned og abonner. Det kunne være super fedt i hvert fald. Og så tak, fordi I har set med. Jeg håber, at vi ses igen i næste video. Hej!